Reel lyd, det er den reelle lyd fra kameraet og den lyd, man kan høre i virkeligheden. Eller jeg er fri nu, kan du komme og hente mig? Diegetisk lyd, det er reelt lyd, der ændrede, så seeren også kan høre det, som skuespilleren kan høre. Eller jeg er fri nu, kan du komme og hente mig? Ja, skal jeg kommer nu. Lydbrug, det er, hvor lyden fra et klip, det kører videre til et andet klip. Jamen, den har din dag været? Det har været fint. Ja. Hvordan var dine timer? Røvkedeligt. Ikke diegetisk lyd, det er den lyd, som kun skuespilleren kan høre. For eksempel tanker. Hey, kommer du ikke til fest på fredag? Nej, jeg ved nu ikke helt. Jo, det kunne godt være. Lækker, vi ses. Parafraserende musik, det er musik, der passer til stemningen. For eksempel romantisk musik, når der er et par, der kysser. Subjektiv lyd, det er lyd, som seeren hører på samme måde, som skuespilleren hører det. For eksempel, hvis noget er fjern, så lyder det også fjern for seeren. Hey! Effektlyd, det er, når der bliver lagt en effekt oven på en handling. For eksempel en forstærket lyd af et klask, når der er nogen, der bliver slået. Musikalsk ledemotiv, det er musik, der leder vores tanker hen på en bestemt karakter eller en film. For eksempel Darth Vaders intromusik. Mickey Mousing, det er musik, som imiterer en persons bevægelser. For eksempel, som man ser det i gamle stumfilm. Kontrapunktisk lyd, det er lyd, der skaber kontrast mellem videoen og lyden. For eksempel med en fløjte, når det sker noget ubehageligt.